God aften. Så klokken 9:30, om ikke så lang tid. Det er fredag aften. Jeg er nået til episode 5 af The 100, og jeg synes stadig, den er god. Det synes jeg også, dengang jeg så den lang tid siden. Jeg har jo set til sæson 4 i starten der. Jeg nåede, og min Netflix var lukket den måned. Min Netflix var lukket ved et halvt år, sæson 4. Til episode 10, tror jeg, jeg har set. Og så er der også sæson 5 og 6. Men der er så mange episoder i... der er så 13. Men det er sådan sci-fi. Science fiction-serie om jorden har været sådan et atombombeangreb. Og så har de sådan en ark, ligesom Noras ark, hvor hele menneskeheden er forsamlet den dag. Hvor de har været op i næsten 100 år, og så er vi løbet tør for ild, så alle sammen er døde, så er vi til at sende 100 unge ned på jorden. Og de kan overleve dernede. De er så blevet sendt dernede med sådan nogle armbånd på, der sender data op til den ark, men dem har de jo pillet af. Det er sådan nogle ungdomskriminelle, der sidder i fængsel på den der ark. Men jeg mener, at den der ark går i stykker og falder ned senere, langt hen på den. Men det er, den er en god sci-fi-serie, den er jo mega lang, den er jo nærmest 100 afsnit. 100 episoder og sådan noget. Og jeg har ikke tænkt mig at bruge resten af året på at se den, så jeg må lige få set en masse episoder her i weekenden og i starten af næste uge. Så jeg kan komme op på sæson 4, hvor jeg har set til der. Så man kan skam godt huske noget af det, jeg har set, men jeg går ikke og husker på alle de der episoder. Jeg kan godt huske, at jeg har set dem. Så fordi jeg synes den også var spændende dengang, men den har jo enormt mange episoder, og den er rigtig lang, så går jeg død i den. Så hvis man kun ser 3-4 episoder hver dag nærmest, så tager det jo hele måned. Altså 30 gange 3, det er kun 90. Hvis man kun ser 3 episoder hver dag, jamen, så tager det hele måned at se den. Jamen så tager man lige pause for den her, så ser man lige en gyserfilm, så ser man lige et par film også, og så får man måske kun lige set en episode, eller... Og så går der 2 dage, så lige pludselig så er jeg så bare gået mega lang tid. Og så er man gået i gang med en anden serie også, så har man lige pause for at se den. Og så får man aldrig set den færdig, så... Og det er derfor, jeg har 100 serier på min liste der, på Netflix. Men jeg vil bare så lige uploade det her nu. Og så vil jeg gå i Netflix Space Mode. Jeg vil bare slukke lyset lidt her. Sådan nogle Space ser man bedst i en mørk stue. Så det vil jeg gøre.